Okay, forskellen mellem den differentiable og den kontinuerlige funktion er, at den her, den kører uden noget knæk, altså den kører bare ud i en, hvor den her, den har et kæmpe knæk i. Og det vil den altid have. Dog kan den differentiable vil altid være kontinuerlig, fordi at du kan tegne den her uden at løfte fingeren, ligesom at du kan her. Hvor at den eneste tidspunkt, at en formel ikke vil være kontinuerlig, det vil at den gør sådan her. Og der er et hul i midten af den. Fordi så løfter du hånden igen. Yes. Nu skal vi så præsentere trætrinsreglen. Og det gør vi ved hjælp af et eksempel, hvor vi har funktionen f af x er lige med x i anden. Trin nummer 1, det er at bestemme differentialkoefficienten, hvilket bare er sekantens hældning. Det gør vi ved hjælp af den her formel, delta y divideret med delta x, hvilket svarer til f af x plus delta x minus f af x divideret med delta x, hvilket så giver x plus delta x i anden minus x i anden divideret med delta x. Det kan vi få, fordi vi ved, at f af x, som vi har her, det svarer til x i anden, så vi indsætter bare x i anden på f af x's plads. Her har vi så bestemt differentialkoefficienten, så skal vi så reducere udtrykket. Det er trin nummer 2. Det vi starter med at gøre, det er, at vi simpelthen hæver parenteserne, så vi sætter x og delta x i anden. Det giver så x i anden plus delta x i anden plus 2x delta x minus x i anden. Stadig divideret med delta x. Så det dividerer vi så, nævner i tælleren, så det giver så delta x divideret og delt og delt. Det er alt, man skal divideres. Så har vi så at delta x med delta x, og så når vi dividerer delta x op det her med, giver det bare delta x. Og her i tælleren, der går x i anden ud med x i anden. Så det vi ender ud med, det er delta x plus 2x. Tredje trin i trætrinsreglen, det er så at lade delta x gå mod 0. Det går vi herned og skriver lige delta x går mod 0, hvilket så resulterer i 2x. Vi kan så i sidste ende sige, at f mærke af x er lige med 2x. Det var trætrinsreglen. Så nu gør vi så brug af vores trætrinsregel til at finde ud af, om vores afledte funktion af f af x lige med k gange g i x er f mærke x lige med k gange g mærke x. Vi gør brug af vores første trin i trætrinsreglen til at definere vores differentialkoefficient. Og det gør vi ved, at vi erstatter med k gange g i stedet for f af x. Så vi kan se, at vi har puttet her og her, og altså erstattet. Så går vi i gang med trin 2, hvor vi skal reducere. Og der har vi så skrevet ligningen op igen her. Så har vi taget vores k og gjort brug af vores første regneregel herover. A gange b divideret c er lige med a gange b. A gange b divideret i c over hinanden. Så har vi puttet vores k ned her. Og puttet det ind foran. Så gør vi brug af den tredje, hvor vi lader vores delta x gå mod 0. Som så vil give os k gange g mærke er lige med x, som altså viser os, at vores er det samme som det. Jeg skal bevise 311 på side 70, hvor vi har fundet ud af, at hx er lige med fx plus gx. Og så kan vi sætte det ind i vores sekanthandling, hvor hx det er vores fx plus gx. Der har vi her og her. Så sætter vi det ind herunder, hvor det kommer til at hedde f parentes x plus delta x parentes slut plus g parentes x plus delta x parentes slut minus parentes f parentes x parentes slut plus g parentes x parentes slut. Og så skal vi ophæve parentesen, så kommer der til at stå minus. Og så sætter vi den i orden her nede, hvor at f står samlet og g står samlet.
Bagefter så opdeler vi det. Så f'erne er her, og g'erne er her. Og så skal vi finde lige delta x gående mod 0. Og ja, vi ved, at f er differentiabel. Ved vi, at lige delta x gående mod 0 kommer til at hedde f-mærke x. Og det gør det også med g. Nu vil vi vise sætning 4.1 på side 74 i vores matematikbog, der siger, at når fx er lige 1 divideret x, så må differentialkvotienten fx mærke, f mærke x, være minus 1 divideret i x op i dallen. Vi starter med at tage sekanthandlingen, som vi kan se her, ikke? Her. Og så sætter vi 1 divideret i x ind på fx's plads. Det kan man lige se her, hvordan vi har gjort. Så står vi så med en situation, hvor vi har to brøker, der skal minuse. Når de ikke er samme nævner, bliver vi nødt til at gange dem sammen for at få samme nævner. Det gør man over kors. Så er vi ganget over kors her. Det kan man blandt andet se ved at 1 x så er det væk fra noget der, og så videre. Det her x plus delta x gange 1 er lige x plus delta x, kan man se her. Nu kan vi så gå videre med det. Så kan vi begynde at gange op her, fordi vi har en parentes, som vi kan splitte op. Ved at splitte den ad, så får vi at minus delta x, fordi at x og x de går ud med hinanden. Og så fordi der så minus foran, så bliver det minus delta x. Så nu står vi her. Nu har vi tre brøker. Så kan vi bruge vores regneregel, der siger, at a divideret b divideret c er lige a divideret b gange c. Så gør vi simpelthen, at vi siger x plus delta x gange x. Og så behandler vi det her som c, så den kommer op og bliver ganget også. Så der nu står minus delta x, vores a, divideret i b, som er det her, gange c. Så har vi brugt regnereglen til at få en brøkvæg. Ja, til at få reducere det her. Nu kan vi gå videre herfra. Det der sker så er, at delta x og delta x det kommer ud med hinanden. Og når man dividerer det samme i det samme, så bliver det altid bare e. Men fordi der står minus, så bliver det minus e. Godt. Så går vi videre. Nu begynder vi at gange den her lange parentes op. X gange x gange x. Det giver x i anden. Og så kan vi ikke gange videre, så der kommer bare til at stå x gange delta x. Nu kan vi ikke komme videre herfra, så bliver vi nødt til at gå hen og sætte vores grænseværdi og lade delta x gå mod 0. Det betyder, at delta x går mod uendeligt lille, og når det sker, så bliver den her sådan praktisk talt 0. Og så vil det betyde, at fordi den ganges med x, så må det her x også gå hen og blive 0. Den her bliver ikke effektet, fordi at det ikke er den, der går mod 0, og den er ikke i det samme led som delta x. Derfor kommer den ikke til at gøre noget med. Begge de her går ud, og så får vi minus 1 divideret i x i anden. Og derfor, så når fx er lige 1 divideret i x, så er differentialkvotienten af dette minus x divideret, minus 1 divideret med x i anden. Yes. Vi skal nu ved hjælp af et konkret eksempel udregne den afledte funktion af en selvvalgt funktion. Vores selvvalgte funktion lyder f af x er lige mod 1 divideret med x plus 6x i anden. Det differentierer vi så og får f af mærke af x er lige mod parentes 1 divideret med x plus 6x i anden, parentes slut, mærke. Nu prøver vi så, anvender vi de tre sætninger, vi tidligere har bevist. Den første vi bruger, det er den, der hedder g af x plus minus 2x, som fortæller, at vi simpelthen kan behandle det her som to led. Så vi skriver det her om til de to led her, hvor vi siger 1 divideret med x mærke plus 6x i anden mærke. Hvor vi vores næste dag, vi har her, som vi også tidligere har bevist, så vi i stedet for 1 divideret med x mærke skriver minus 1 divideret med x i anden. Og tredje sætning vi anvender, det er den her, som simpelthen gør, at vi kan trække totallet ned foran, så der står 2 gange 6x, hvilket så er 12x. Nu vil vi så udregne hældningen. Det gør vi så ved at indsætte en selvvalgt x-værdi. Vi har så brugt 1,
så vi ender med så der ender med i vores funktion at stå f mærke af x lige med minus 1 divideret med 1 i anden, hvor 1 så er vores x-værdi, plus 12 gange 1. Det giver så 11, hvilket så er vores a-værdi og vores ændring. Så skal vi udregne vores b-værdi, og der bruger vi så funktionen for, eller forskriften for lineær vækst, og vi indsætter vores fundne a-værdi og isolerer b. Så har vi så udregnet den tilsvarende y-værdi til 1, som vi så valgte her, og det fik vi til 7. Når vi har isoleret b, ender der så med at stå b er lige med y minus ax. Vores a-værdi var 11, vores selvvalgte x-værdi var 1, og vores y-værdi var så 7. Så b ender med at sige 7 minus 11 gange 1, hvilket så giver 4. Hvilket så til sidst ender ud med, at vi har funktionen, der hedder f af x er lige med 11x plus 4.